Okay. Inde bag den her dør ligger verdens største skat. Så hvis du kan bruge dine muskler til at få dem op, så ruller vi i byen. Har du så råd til Jaffa Cakes nu? Desværre. Eller, det ved jeg faktisk ikke. Men det tror jeg ikke lige nu. Altså. Jeg ved godt, hvad jeg skal bruge min andel til. Jeg skal have et flinter ny computer. Igen. Så vil jeg bruge mine penge på Jaffa Cakes. Der skal vi lige forbi slikbutikken, inden vi kommer hjem. Okay, men gutter, nu skal vi altså tage os sammen. Det ender bare med, at vi bliver snuppet af en eller anden random. Ja. Han har ret, drengen. Kisses! Barack Obama! Hvad er du her? Jeg er den nye sheriff i byen. Men det giver jo ingen mening. Du er præsident i USA. Ikke mere, Konrad. Ikke mere. Ja, men I drenge, I kommer med mig. Ja. Konrad, det var altså din skyld. What? Du er alt for langsom. Hvad snakker I om, gutter? Det var ikke engang mig, det var jer, der begyndte at snakke om det. Alle, hvad vi skal bruge penge til. Hvad med Jaffa Cakes? Det er godt. Så skal du ikke tale til mig, Konrad. Jeg taler ikke til dig, jeg taler til Benjamin. Og til Benjamin. Ej, Konrad. Jeg skal gå rundt. Obama! Obama! Yeah! At last, my love has come